going to fuel our organization for the next many years to come. And I'll bet you, when in a few years' time you look back at this wonderful World Congress in Osaka, you'll say this is where it started. Vi står lige nu udenfor Universal Studios. Og ja, man skal nu bruge et par timer her. Og så i aften går turen videre, hvor vi skal have til Global Village Party. Og har medbragt, som betyder, at alle lande har en stand, man kan komme og besøge. Vi har haft en rigtig hyggelig bustur herude. Jeg sad sammen med nogen fra Letland og fik en rigtig god snak med dem. Ja, generelt så får vi jo rigtig god kontakt med andre nationaliteter. Ja, glæder vi os til at komme ind og more os lidt. Hvor befinder vi os henne nu? Vi befinder os i Universal Studios i Osaka, Japan. Og man kan sige, det er et noget specielt mix med japansk og amerikansk kultur, men det ser ud til at være helt rimelig vellykket. Vi har prøvet vores første forlystelse. Maria, fortæl om det. Det var en lidt speciel oplevelse. Det var Jaws med en japansk guide. Og den kørte godt rundt, men det var en fed oplevelse. Også lidt skræmmende. Ja. Hvor står vi henne lige nu? Nu står vi ved Jurassic Park, og jeg tror, der er en masse med noget vand og ting og sager, vi skal ind og... Ja. Skal vi ind og finde en dinosaurus? Ja, vi skal ind og finde en dinosaurus. Du er blevet lidt våd, Carsten? Ja, der kom lidt vand. Som du kan se i baggrunden, der kom lige en båd ned. Der har lige været inde for 2 minutter siden. Og der sad yderst række. Og det bliver man altså så egentlig, hvor jeg kan ikke selv se mit hår, men jeg tror også, det føles godt i hvert fald. Du har fået 3D-briller på, Katrine. Ja, vi skal ind og se Terminator. Vi har ingen anelse om, hvad der skal ske. Hvad tror du, der skal ske? Jeg tror, vi skal ind og se en spændende film. Spændende klip. Man må hverken have heart diseases eller problemer med hjertet. Nå, det er det samme, men med hele systemet, man skal være i orden. Så jeg ved ikke rigtigt, om jeg må være her. Der er altid en lang advarselsliste. Det lyder meget, meget, meget farligt. Hvad har I ellers lavet i eftermiddag? Har prøvet den fedeste rutsjebane. Det tror jeg, du kunne gøre. Det var jeg ikke med. Det vil sige, det er meget. Kæmpe lysshjælpsparade. Jeg har aldrig set noget lignende i mit liv, altså. Det var bare... Og du har været en tur tilbage til fremtiden? Også det. Vi har været på... Den var så til gengæld vild. Meget vild. Det var sådan også nærmest 3D-film tilbage til fremtiden, hvor vi sad i hans bil og blev kastet rundt. Og... Det var lige før, det var for meget. Hold op, hvor er de gode til at lave forlystelser. Meget af det foregår på japansk, og det er lidt svært at forstå. Men de kan kun opleve det sjovere.